I Furesø Kommune har børnehaven og miniklubben arbejdet sammen omkring børnehavebørnenes skolestart. De har været på besøg hos hinanden og lavet fælles aktioner med legende læring og guidet leg. For at give alle børn deltagelsesmuligheder i legen, fik nogle af børnene en mulepose med hjem, så de kunne øve sig, inden de skulle deltage i aktionen i miniklubben. Vi fik ideen til muleposerne, da vi til den første aktionslæringsdag med miniklubben oplevede, at et barn ikke deltog relevant i aktiviteten, og vi tænkte, at barnet skulle have mulighed for at blive forberedt på, hvad der skulle ske. Og da miniklubben har udviklet den her idé med at bygge et fantasidyr af legoklodser som en del af den her aktionsforløb, så valgte vi at lave nogle muleposer med legoklodser og en guideline, så barnet kan øve sig hjemme på, hvad det er, det skal over at lave i miniklubben. Vi skal jo skrive en manualie, som vi kommer ned i hver pose, så forældrene ved, hvad de skal lave derhjemme med deres børn. Sådan. Vi inddrager forældrene til de børn, der har brug for at se tingene an, før de kaster sig relevant ind i en aktivitet. Samt de børn, der har en sproglig udfordring, der ikke har så nuanceret dansk, så de har brug for at få det forklaret på deres modersmål derhjemme, så vi kan bygge bro til det danske sprog, så de forstår, hvad opgaven går ud på, når vi har aktionsforløbet. Og derved kan de også have sproget til at gå i en nuanceret og relevant dialog med deres kammerater, samt de nye pædagoger over i miniklubben. Vi skal guide forældrene i lige præcis, ja, hvad det egentlig er, det går ud på. Ikke? Altså, det kan godt være, at de kan læse det, men samtidig med har vi dialogen med forældrene. Ikke? Ja. Vi har lavet sådan en mulepose, som man kan låne med hjem. Yes. Som man kan sidde med sit barn derhjemme og lege. Og det er jo vigtigt, at man leger. Fordi når man leger, så lærer man. Og så kan du jo spørge, hvad synes du, I skal bygge af fantasidyr? Det kan man jo bruge som en lille rød en her, som røde øjne, hvis den skal se drabelig ud. Eller ligesom på et barn, der har lavet den her, der er lyserøde øjne. Og igen, at bruge fantasien. Og jeg ved, der er nogle rigtige øjne her. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Ja, lige præcis. Der er mange forskellige ting, man kan bruge som øjne, faktisk. Rigtig mange. Ja, du kan lave store øjne. Nå, der var nogle øjne, eller hvad? Hvad er der nogle øjne? Ja. Er det? Jo. Nogle åbne øjne. Ja. En firkantet øjne rundt. Så det er jo vigtigt, at I derhjemme, når I leger, at I bruger jeres modersmål. Ja. I bruger jeres modersmål derhjemme, når I leger, og vi gør det på dansk hernede. Fordi det er faktisk er vigtigt, at man gør det. Ja. Og på grund af barnets sproglige udvikling. Det bliver sjovt at komme hjem og lege med muleposen sammen med Elias og se, hvad han kan finde på. Hvad han kan finde på, eller hvad I kan finde på sammen. Sager, hvad han kan finde på at lave. Lige præcis. Det var super godt. Muleposer er en simpel løsning og var lige til at lave. Vi har haft vores talepædagog med inden over i forhold til det sprogstimulerende, der står i guidelinen til forældrene. Børnene har synes, det har været spændende at få muleposer med hjem. De var spændte, da de fik dem, og har vendt begejstret tilbage med, at de har leget og haft det hyggeligt med deres forældre derhjemme, og deres søstre har synes, det har været meget interessant, at de har haft det med hjemme. Medarbejderne har oplevet, at børnene har haft en forståelse for, hvad opgaven gik ud på at kunne deltage relevant i den. Et barn, der er meget genert og tilbageholden, deltog relevant i aktiviteten og havde overskud til at tale med de nye pædagoger fra miniklubben, og derved begyndte den første spæde relation til dem. Det abstrakte nye blev mere konkret for barnet, og det første møde med det nye miniklubben blev en succesoplevelse for barnet. En stor gevinst ved projektet ved at forberede børnene hjemme er, at forældrene ved, hvad aktiviteten går ud på, så efterfølgende kan de også tale med børnene om, hvad de har lavet over i miniklubben, og derved får børnene sproget på en gang mere. Forældrene er vendt tilbage med, at de synes, det var spændende at skulle rammesætte en leg for deres børn, og ikke bare følge barnets egen leg. Og flere forældre har efterspurgt flere muleposer eller aktivitetsposer, de kunne låne med hjem. Vi har en enkelt familie, der ikke har fået lavet aktiviteten derhjemme, men vi tænker, at vi ikke har fået forklaret godt nok, hvad målet var med det, så det ikke har givet mening for familien. Så vi vil prøve igen og så bruge noget sidemandsoplæring for at prøve at få det til at give mening for familien. I medarbejdergruppen har vi længe talt om,
at nogle af vores forældre skulle guides mere i, hvordan man skal lege med deres børn. Den personale, der er med i legende læring, har været med til at udvikle muleposerne, har på et personalemøde fortalt de andre personaler om, hvordan muleposerne kunne bruges, så de også har mulighed for at bruge dem på deres stuer. Jamen, jeg synes, det var rigtig godt tænkt af personalet, at Josefine hun skulle have lov at være forberedt, for nogle gange så kan hun egentlig... Hun kan godt have lidt modstand på, når der kommer noget nyt, og hun skal prøve noget anderledes. Så vi fik jo lov at have den her mulepose med hjem, og Josefine hun tog rigtig godt imod det, og hun hyggede sig rigtig meget med det. Det var faktisk en rigtig hyggelig stund at have med hende herhjemme, så det var vi glade for, at vi fik muligheden for. Og så fik vi jo også super fint feedback fra personalet, da hun så havde været over at lave det sammen med dem, og det nye personale fra skolen, som også sagde, at det havde hun hygget sig rigtig godt med derovre. Hun havde bare virkelig været i sit es, fordi hun havde været forberedt på det. Og så synes hun jo, det er sjovt at bygge med Lego, så det var rigtig godt. Jeg synes, det er dejlig tid at bruge sammen med hende, og det er jo hyggeligt at sidde og lege med sit barn, så på den måde så er det jo fint lige at få et ekstra skub til, hey, det er det her, kan I ikke lige prøve det? Og så var det jo sjovt, og det var, og det var nogle gode dialoger, vi havde, og hun har jo helt styr på, hvad hun vil bygge. Hun har en klar mission, og kan jo svare på det meste, når jeg spørger ind til, hvad hun bygger, og hvad hun synes, det skal være. Hvad betyder vision? Vision, det er, at man har helt styr på, hvad man gerne vil lave. Man kan se det for sig. Ja. Forældre kan også inddrages på andre måder i legende læring. I en 3. klasse i Varde skulle elever sammen med deres familie selv finde på en leg, som kunne leges i skolen og lære eleverne om navneord. Hvem hjalp dig med at få ideen til din leg? Det gjorde min mor og min far. Ja. Var det... Prøvede jeg at lære legen derhjemme? Ja. Okay. Og gik det godt? Det gik fint nok, og så prøvede vi også på at finde på nogle ekstra lege. Ja. Så en andre måde, man kunne lege den på. Okay. Jeg har fundet på en leg, hvor man skal have et bold eller et viskel eller et penalhus, hvor man skal finde på et navneord. Altså for eksempel så finder jeg på et navneord, og så siger jeg hus, så kaster jeg den ud til den anden. Så skal den anden så bøje ordet, så skal den anden sige huset og kaste den videre. Og så fortsætter det videre og videre, og så skifter man. Fisk. Fisken. Flere fisk. Alle fiskene. Bluse. Blusen. Bluser. Du fik også lavet en rigtig fin navneordsleg. Hvem hjalp dig med at få ideen til din leg? Det gjorde min mor og min far. Ja. Og prøvede I også legen af derhjemme, sådan lige at finde ud af, om det fungerede? Ja, det gjorde mig og min mor. I prøvede det af? Ja. Okay. Jamen, jeg har fået til opgave, at vi skulle lave en navneordsleg. Og den har jeg så været i gang med, og der har vi så snakket om det derhjemme. Og der snakkede vi sådan lidt meget om det. Og det tog, jeg tror, 20 minutter eller sådan noget, hvor man fandt ud af den her leg. Og det vi fandt ud af, det var, at det kunne være noget, hvor det var, at man skulle holde hinanden på skulderen, og så skulle det være sådan noget alfabet. Så skulle man køre op alfabetet med det. Og så er det sådan noget, hvor det er, at man skal kravle. Så skal man starte ud med at holde hinanden på hænderne, og så skal man for eksempel sige, så starter man ud til at sige noget fra A, og så skal man for eksempel sige en abe, og så skal man kravle under den andens ben. Og så skal man bare, og det er bare sådan, det skal man gøre hele vejen op fra alfabetet af. Og så den bagerste, Nikolaj, du skal for eksempel starte ud med at sige noget med A, og så Anders, du skal også holde Oscar, og Oscar, du skal holde Nivea på min skulder. Og så Nikolaj, du skal så sige noget med A, og så skal vi andre, når han har sagt det, så skal vi sprede vores ben, og så skal han kravle igennem os. Og så er det helt den bagerste, der skal gøre det. Okay. I en abe. Det der med at lege med sine forældre ind i det,
Er det egentlig ikke også en god måde at gøre det på? Jo, det føles sjovt. Ja, man føler som om, at de bare leger. Det er ikke lige sådan, når man gør til dagligt. Nej, det er det ikke.